er snart nytår, så derfor har jeg købt det her junior-sortiment stor. Jeg har også en lille derhenne, men den skal jeg ikke have fra. Og jeg har købt det fra T. Hansen. Nu unboxing med det her. Ja, det første jeg kigger på lige her, det er crackling balls. Det ser rigtig sejt ud. Måske laver jeg en video i morgen med nogle fyrværkerier. Og her har vi en små blitzløs. Det er sjovt. Store blitzløs. Ja. Så har vi sådan en her ildsøjle. Den er meget, det er mere vulkanagtig. Vi sætter den sådan der. Og det der forstår. Så har vi nogle flere af dem. Ja. Her har vi en springvand. 2 springvand. Nej, 3 springvand. Nej, 4 springvand. Oh my god. Så har vi 6 jordsole. Nej, 12 jordsole. Jeg ved ikke, hvad det er. Så har vi snortoppe. Jeg tror, der er 4 der. Herhenne så har vi hvirvelstormen. Der har vi 5 af dem. Så har vi hvirvelvind. Der har vi 3, 6. Hvad er der flere? Så har vi 18 der. Så har vi jumping jack. Der har jeg ved ikke hvor meget det der er, 12 eller sådan noget. Der har vi så stjerneskud. Jeg henter lige en anden jakke. Ja. Det her det er så junior sortiment lille. Ja, det er sådan set bare det samme, bare i flere former. Ja. Ja, jeg sætter dem lige op, så I kan se, hvad det er. Oh, shit, det er mange jumping jack. Og hvirvelvind. Hvirvelvind. Der. Hvirvelstorm. Hvad skal jeg have? Ja, jumping jack igen. Der kommer der nu. Ja, det her det er sådan set det hele, der er. Så ja. Så det bliver sjovt til nytårsaften. Farvel.